Hallo alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dagens video bliver der lidt, eller den her video bliver sådan lidt en speciel video forestillet til andre videoer, da vi skal give jer en masse information. Men det betyder ikke, at I skal gå, I skal se videre i den her video, så skal I gå ned og smide den her video et like. Og hvis du er ny på kanalen, så er det mig, der nu ikke ser op til at video ud til jer hver dag kl. 14.30. Eller det skulle jeg i hvert fald gang med at gøre igen, fordi nu ved jeg, at jeg ikke har uploadet det 6 dage, og nu kommer jeg med alle de undskyldninger, som jeg plejer og sådan noget. Men altså den her gang, der er det altså gode undskyldninger, eller det er ikke gode undskyldninger. Men altså, der er sket en masse ting, som jeg skal til at forklare jer derude. Og vi har foran med os i dag, så det er meget interessant, kan man sige. Men i hvert fald så rigtig, hjertelig velkommen til den her video. I dag, der skal vi simpelthen snakke om nogle forskellige ting, og jeg tænker, at vi tager det første, og det er simpelthen det med min computer. For hvis I ikke vidste, så var min computer nemlig gået i stykker, og det havde jeg skrevet en lille besked om i nogle fællesskaber, som nogen kunne se, og nogen måske ikke har lagt mærke til, agtigt. Jeg har skrevet sådan, at min PC var gået i stykker, igen med den samme fejl. Og jeg har så lige lært, hvordan man fikser den fejl, og det var noget at gøre med mit grafikkort, som lige skulle skubbes en gang på plads eller sådan noget. Og så gjorde jeg det, og så satte jeg den til igen, og så virkede den. Så jeg har simpelthen gået i computer uden et par dage, på grund af, at jeg simpelthen ikke vidste, hvorfor den ikke var gået i stykker. Og så snakkede jeg lige med en, der hedder Jonas omkring det, og så snakkede vi om en eller anden PSI-log og sådan noget, og så skubbede vi ned, og så virkede det egentlig helt fint igen. Så det er nice, at det virker igen nu. Men det var selvfølgelig træls, at jeg ligesom ikke havde min computer i noget tid, fordi jeg rigtig gerne ville streame og optage for jer derude, men det var desværre ikke en mulighed, eller hvad man skal sige. Men jeg er i hvert fald tilbage nu, min computer virker, og jeg er virkelig, virkelig glad over det. I skulle søge, jeg sidder med Foran og Jonas på Teamspeak lige nu, og I skulle simpelthen se min reaktion, da min computer virker igen. Jeg blev så glad, fordi at jeg rigtig gerne vil optage til jer derude selvfølgelig, og bare for at have min computer ligesom virker igen, for det ville være lidt nederen, hvis den ikke virkede, eller rigtig spilder penge, jeg ligesom har købt den, hvis den ikke virker-agtigt. Så ja, det er i hvert fald virkelig nice, at den er tilbage nu. Men nu til det lidt mere triste nyheder, fordi at Foran, jeg ved ikke, du har ikke rejoined serveren, så hvis du lige skriver hej i chatten en gang. Som I kan se her, eller det er ikke en trist nyhed, at Foran han er blevet headup, men det fik jeg lige ud forkert. Det er simpelthen fordi Foran han er simpelthen blevet det man siger, eller det man kalder headup, men som det var den rang, som Dvax han plejede at have. Og så tænker jeg sikkert, hvad sker der med Dvax, og Dvax er ikke længere en del af Cube. Og nej, Dvax han er ikke længere en del af Cube. Han er blevet træt af Minecraft og vil gerne videre i livet, og han vil gerne noget andet. Så derfor har Dvax simpelthen valgt at gå fra Cube. Han vil stadig være på Teamspeak, være på serveren, hvis han har lyst, hjælpe til, hvis han har lyst. Men han er ikke ansat på Cube mere, han har ikke noget at gøre med Cube mere sådan rigtigt. Og derfor er Foran simpelthen overtaget hans plads-agtigt, og det der, okay, der var lige en sort ulv, men Foran har simpelthen taget Dvax's plads. Så det er virkelig nice, så I må gerne gå ned og skrive velkommen til Foran og sådan noget ind i Cube, selvom han faktisk har været ansat. Men nu har han fået Dvax's plads i hvert fald, så vi skal i gang med at lave nogle nye servers til jer og opdatere nogle server og gøre en masse ting til jer derude. Så det er i hvert fald Foran og mig, der ligesom kommer til at stå for det, eller hvad man skal sige. Og så også Jonas med noget hjælp for gode gamle Jonas, som faktisk ingen af jer kender, men det er også lige meget. Men som sagt, så er Dvax simpelthen lige ved, der skulle gerne være et post på CubeMC's forum. Det jeg tror, hvis I ikke kender forumet, så er det i hvert fald cubemc.dk. Burde der være en forside omkring, hvorfor Dvax han ligesom har valgt at sige op. Og jeg synes i hvert fald, at vi alle sammen skal gå ned og skrive farvel til Dvax ned i kommentarerne. Dvax har været en rigtig stor hjælp herinde for Cube og været en del af Cube for dag 1 af. Så hvis vi alle sammen ikke lige kan gå ned og skrive farvel til Dvax på en ordentlig måde, så vil det gøre mig rigtig, rigtig godt humør, da Dvax han har været en stor del af omkring Cube. Og så alle jer, der er blevet bandet af Dvax her på det seneste, I har fået unbanned, så I ligesom har fået en chance igen. Det vil jeg bare lige hurtigt sige til jer, der har fået ban af Dvax, fordi Dvax er meget rimelig god til at banne folk. Det er ikke nogen hemmelighed. Så det er bare lige en hurtig information til jer derude. Så det kommer ikke til at påvirke Cube eller noget, at Dvax ikke er her med, at vi kommer til at køre det videre. Maja Fornski, så det er, vi ser det positivt, og vi arbejder sgu videre og stærkt med Maja Forn. Så det kan kun blive godt, det kan jeg godt fortælle jer. Vi arbejder på en masse nyt, som gerne skulle komme ud. Så ja, det er i hvert fald lige nogle af de ting, jeg vil sige. Jeg har været sådan rimelig skuffet over, at min computer ligesom gik i stykker, fordi jeg gerne ville være optage en masse video herinde for Skyblocking, mens der stadig var en masse spillere og en masse hype omkring det. Og det gjorde mig sådan lidt sur, at jeg ikke kunne optage herindefra, fordi jeg var i Jylland, og så fordi jeg var til Dansk Netparty, og så bagefter så gik min computer i stykker, og så blev jeg bare mere og mere irriteret og sur. Både på min computer, jeg kan godt love jer for, at jeg bare sad og kiggede på min computer og tænkte, nu virker du bare, er du med? Fordi jeg vil altså gerne ind og spille ind og optage fra serveren, men det kan jeg selvfølgelig gøre nu. Så det er godt nok, at det ikke er gået en uge fra nu eller sådan noget, fordi jeg vil gerne optage fra serveren nu, imens der er en masse spillere ind og alt det her, mens der er ligesom er hype omkring det.
Så det er i hvert fald virkelig nice, men jeg håber i hvert fald, at vi ser jer herinde, og så og selvfølgelig så håber jeg stadigvæk, at I vil komme hen og spille på CubeMC. I kender jo IP'en, det er CubeMC.dk, det vil i hvert fald gøre mig rigtig, rigtig glad, og Forn rigtig, rigtig glad, og alle rigtig glade, hvis I kommer ind og spille. I hvert fald jer fra NoGang, fordi jeg ved, at I er totalt mega, mega seje. Så ja, altså jeg synes helt klart, at I skal join. Det kommer ikke til at være nogen forandring eller noget. Det bliver stadig gode gamle Cube, bare uden dvaks. Så jeg håber selvfølgelig, at I kommer ind og spiller, og kommer ind og tjekker alle de nye ting ud, der kommer hen ad vejen, som vi får bikset sammen, eller hvad man skal sige. Og lige inden jeg siger farvel til jer derude, så vil jeg gerne lige høre omkring nogle ting, på grund af, at jeg har overvejet at begynde at lave nogle Fortnite-videoer og sådan noget. Men jeg vil rigtig gerne vide, om I vil have, at jeg skal lave en ny kanal, der hedder Nox Games, eller I bare vil have, at jeg skal putte op på den her kanal, så der både kommer Minecraft og Fortnite ud, da jeg spiller rigtig meget Fortnite også på mine streams, og folk siger, at jeg faktisk er god til det og sådan noget. Jeg vil også selv sige, at jeg faktisk er rimelig syg. Jeg faktisk sige, at jeg er den bedste til at spille i hele verden, men altså, det er jo bare, hvad jeg synes. Ej, det er selvfølgelig en joke. Men I må gerne gå ned og sige, om I synes, jeg skal lave en ny kanal til det, jeg bare synes, jeg skal fyre det op her. Jeg vil helst gerne bare kunne fyre det op her, uden der var noget. Og så kan dem, der vil se Fortnite, ligesom se Fortnite. Dem, der ikke vil sige, det kan lade være med at se det. Og så dem, der vil se Minecraft, de kan se Minecraft. Og så egentlig bare gøre det sådan. Det håber jeg i hvert fald, at I har det fint med. Men i hvert fald, der er ikke rigtig mere at sige, no gang, jeg er i hvert fald tilbage, jeg skulle gerne i gang med at optage nogle videoer nu, fordi min computer virker, alt er fikset omkring Cube, vi kommer til at arbejde videre, så alt er fantastisk, og ja, så er der ikke rigtig andet at sige, end tusind tak, fordi I gad os med på den her video, jeg håber, I har nydt den her video, og så ses vi egentlig bare i min næste video, drenge og piger, håber, I har det fedt, og så ses vi egentlig meget snart, hej hej.